troldmanden, hvad nu jeg hedder? Jeg hedder Bjarne. Jeg er troldmanden Bjarne, og jeg vil fortælle jer en lille historie. En gang var der en mand, som hed Bjarne, og han var en troldmand. Og så en dag kom der en ninja. Jeg kommer ned på himlen, jamen. Jeg er den vildsvin ninja, Nick G. Og jeg skal lige hernede for at dræbe dig, din lille motherfucker.